I dag skal mig og mine venner dyst mod hinanden om, hvem der kan tjene flest penge på strøget. Der er dog et lille twist i det her. Begge hold har 1000 kroner, de køber ting for, som de kan bruge til at tjene penge. Efter 3 timer mødes de samme sted igen for at se, hvem der tjener flest penge. Hold A består af Hassan og Rasmus. Hold B består af Adam og Jon. Lad os komme i gang. Første strategi, far og cigar, vores første plan til at tjene penge, det er, at vi køber et kæmpe kostyme og tager det på, og så siger vi til folk, du ved, okay, 5 kroner for et billede-agtigt. Yeah. Fuck, der er mange mennesker. Vores plan er jo at købe et engangskamera, sælge det et billede for, hvad ved jeg, 50 kroner, som de får med det samme. Og hvad er vores anden strategi? Anden strategi er, det er at købe et eller andet spil, boldspil, et eller andet BR eller et eller andet, og så lave en challenge, okay, hvis vi rammer 100 kroner eller andet, på den måde. Og de andre er bagved. Og vi er bare hurtigere. Altså, de stresser. Efter Polaroid-kamera, så skal vi have en kaffe. Ja, det er fucking kaffe. Number one i dag. Det er så meget stress heller ikke. Jeg skal have en kaffe. Der er der nogle kostymer. Det er der, det er. Hvad med Donald Trump? To Donald Trump. Den er lukket. Nye planer. Fætter BR. Ja, lad os se, hvad Fætter BR kan. Der er ikke noget andet dernede, bro. Der er ikke noget andet. Ej, vi går i panik nu. BR havde vi heller ikke mulighed. Men jeg tror faktisk lige, at nu klarer jeg lige mærke. Vi skal lige have en kaffe. Kan jeg bede om to cortadoer? Vær lige ærlig. Hallo. Hvordan ser det ud? Nu skal vi have nogle penge. Jeg ved bare, at de andre stresser fucking meget og sådan. Vi kommer til at vinde. Nej. Nej. Vi tager stille, at vi får en kaffe. Nej, det bliver man så kun at have et kostyme. Jamen, så, ja. Det her, det er det første kostyme. Ja. Jeg skal nok trække folk ind. Så. Ja, gør det. Ja, vi går efter de unge i dag. Ja. Går efter de unge. Fordi de ældre... Pause. Ja. Er der kø til BR eller noget? Kø til BR. Det er crazy. Ej, der er ikke kø. Is this the cue? We go in. Vi har købt en Nerf gun med en skudskive. Det er godt, det er. Jeg tror, det er den, der er cash cow'en i dag. Ja, vi skal bruge noget at skrive noget på. Eventuelt Unisport. Ej, det er perfekt, ikke? Ej, det er sygt gave. Kan vi bare tage det der? Ja, ja. Sådan. 3 kroner. Tror du, de sådan går og stresser meget? Jeg tror, at Ralle han stresser meget. Ja, og jeg ved bare, at nu kommer der til at køre sådan en klip, lige efter jeg har sagt det her, hvor man sådan ser Hassan. Jeg synes, det er det der kloge her sådan. Er det virkelig f***et op, hvis vi går over til de der hus forbi og spørger, om de vil lave collab? Sådan der, og lad os begynde at gå derhen. Skal vi lige få et outfit-check? Hvis der bare er én, der vil have et billede af dig, så donerer jeg selv 100 kroner. Jeg har en f***ing idé. Okay, kom. Vi går over til det der, hvad jeg sagde med underbuksen. Underbuksen? Jeg gætter, hvad farve underbuksen er på lige nu. Okay, så sætter du. Jeg mener, det går også bare. Ja, skal det. Hej gutter. Nu vil jeg spørge jer, om I vil donere 25 kroner, hvis jeg gætter, hvad farve underbukser jeg er på. Jeg er på. Du er på? Okay. Jeg er studerende. Sort eller mørkeblå, ikke? Sort eller mørkeblå, sådan det er sådan, det er de to ting, der er. Det tror jeg. Okay. Hvis jeg er sort. Er sort? Ja. Ja. Ja, det er! Ja, tak! Sådan! Første penge! Okay, vi går i søsterne grene nu. Ja. Så prøver vi at finde nogle papirer og nogle pensler, og så tegner vi folk. Jamen, 420 kroner. Well spent. Og vi aner ikke, hvor vi skal hen med det her. Lidt længere ned ad strået er hold A endelig færdig med deres forberedelser. Det her, det er jo next level. Jeg føler, vi har gjort meget. Jeg tror, de tager hjem. Det mener jeg. De har i hvert fald ikke købt noget. Vi har simpelthen fundet vores base i dag. Skal det være sådan, at jeg sidder ned, og så sidder jeg sådan her? Yeah. Og så kan de bare hoppe ind. Oh, no, no, no. 10 kroner for at tage billedet med en and. Har I fået nogle penge nu? Vi har lige startet. Har I tjent penge? Hvor meget har I tjent? Det siger vi ikke. De har ikke tjent en krone. Prøv at kigge på dem, mand. Det er jo all a picture with the dog for 10 kroner. Undskyld, vil du have et billede med anden for 10 kroner? Undskyld, kunne du tage et billede med en and for 10 kroner? Nej. Nej, han kigger bare væk. Folk går sådan længere væk, når de ser mig. Undskyld. Vil du gerne have et billede med en and for 10 kroner? Ellers tak. Der er 5 kroner rabat, 50% special offer. Mens Hassan fik lov til at genleve sin byture med afvisning efter afvisning, så har hold B begyndt at tjene penge. Pia, kan du godt tænke, at blive tegnet? Ja. Fuck, hvor fedt. Fuck, det bliver cool, den der. Ja, ikke? Jo, den er rigtig god. Jeg har jo gået til tegning, da jeg var lille. Okay, og du har nogle tatoveringer, kan jeg se. Sådan der. Jeg har gjort mig virkelig umage. Så jeres mening betyder rigtig meget for mig. Er det ikke meget sød? Ja. Tak. Ja, jeg fik en solbrille med, og håret holdt, synes jeg også, jeg ramte mig. Ja. Ej, hvor du sød. Tusind tak, Pia. Giv mig billedet. Vil jeg have billedet? Ja, lad os
Ja. Op og hæng på væggen med det. Ja, tak. Ej, tak for det. Tak for det. Pia, vi har billede med en and på 10 kroner. Vi har billede med en and på 10 kroner her. Vi skal ikke sige ja. Jeg har penge, det bliver ikke det. Ja. 30 kroner? Vi vil gøre for 10. Vi tager den på 10, og det prøver jeg på 10, flot den er. Og det der stresser slet ikke. Ja. Det gør man, hvad fanden er det rettigt? Ja. Det er godt, vi er lojale. Hvad han? De tager vores kunder, Hassan. Folk, det er der, der vil tage os. Hvor fucking sted, altså. Hassan, vi er nødt til at gå rundt og sælge noget. Stå op, og så kom op med. Du kan ikke stå op med den der. Nej, stå nu op, så skal vi nok gøre det. I stedet for at sidde ned, det er jo mærkeligt. Jo. Hold A var ved at falde sammen på grund af mangel på resultater, så de droppede Annie-ideen og skiftede lokation. Men hold B så ud til at trives. Pia, kunne I tænke jer at blive tegnet et minut? 20 kroner. Ja, ja. Det er så sødt af jer, Pia. Fedt, at I ikke fyrer hjælp. Det tager jeg. Helt bare. Jeg skal rammes op. Ja, tak. Om det er det bra. Okay. En god tegning derovre. Er det ikke rigtigt? Jo. Har du cash? Nej, ingen cash. Nå, shit. Du har ikke mobile pay, eller? Mobile pay, vel? Nej, det har jeg ikke. Hvad er det? Sådan gratis. Jeg kommer over og lægger en kæmpe tofodstakling på ham. Hvad fuck, vi laver en træning? Hvad laver han? Altså, du kan ikke gå med til det der. Altså, lige pludselig efter, at jeg ikke har cash. De fucking svensker, mand. På trods af en løsløv start, så virker det til, at hold A's anden idé er bedre end den første. Hallo drenge, vil I være med i en YouTube-video hurtigt? Basically skal I ramme den der skydeskive. Og hvis I rammer, så får I 100 kroner. Men det koster 10 kroner at være med. Ja, kom med det, hvis I er oppe på det til 200. Fint, og I er nu nødt til at gøre. Ja, okay. Ja, okay. I er oppe på det. Det er vores første kunde. Vores første kunde. Og I farver. Kom nu. Kom nu. Ja. Yes! Kom nu. 10 kroner. Yes! Simpelthen, hallo. Simpelthen, ja, vi har vores første penge. Yes! Åh, oh, du er tæt på! Oh, yes! Okay, hallo. Her. Can I draw you guys? Ja, ja, mus. Yes. You like? Yeah, come on. You like? This is Copenhagen music. You play like this. Oh, shit. Oh! Oh! Wow. Oh, come on now, Nuke. Han tager sgu med. Det er hello bro, vi gør folk nu, du maner. Oh, thank god. Prøv lige at se, man. Jeg føler lagt ud for noget. Hello, du kan bare sige op i morgen. 120 tjent. 120. Sindssygt. Come on now. Okay, hello, tror vi det andre er... De andre er måske even, fordi de solgte for 30, ikke? Ja. For 30, og de har kun haft det der 30-60-520. Ja. Så det måske hallo, er de even. Jeg kan sige det, men vi bliver nødt til at prøve anden igen. Ej, jeg synes, det går så godt det her. Jamen, vi kan ikke blive ved med det her. Nej, skriv en kommentar dernede, hvis I også tror på anden, når I ser den her video lige nu. Anden er broken. Never back down, never what? Du får simpelthen en gratis tegning. Hvad hedder I, gutter? For os er slægt. Ja. Hvad? Nej, I får det gratis, drenge. Det der er så fedt ved det her, så kan vi lige give stjerne og drenge. Prøv at høre, vi behøver sikkert tage penge for børn. Jeg vil spille sten, saks, papir for 10 kroner. Sten, saks, papir. Nej. Nej. Eller jeg kan ikke tage det. Nej, fuck det. Nej, det er en kold verden, hvad vi har. If I beat you in sten, saks, papir, you know what sten, saks, papir is? Yeah. You donate 10 kroner to charity. Sten, saks, papir. Hvad laver du? I lost. Thank you. Bye bye. Shit, man. Så får ikke en krone, eller hvad? Hvorfor får han ikke en krone? Det er sgu ikke penge. Sten, saks, papir. Ej, jeg er flere. Sten, saks, papir. Okay. På nu. Ja, nej. På nu. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Fuck, jeg er sådan. Kvitter på dobbelt. Sten, saks, papir nu. Fuck, jeg er sådan! Du lige sagde mig 20 kroner med det der. Sidste gang, hun er kvæl og dobbelt. Rally, hvis du ikke bliver nu, ikke? Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Ja! Vi spiller ikke mere, Vi spiller ikke mere. Tak for det. Yes! Ja! Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Hallo! Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Okay, det kører nu. Sten, saks, papir om hvem? Jeg ved, jeg taber. Hvem der skal have den her på?
Jeg ved, jeg taber. Jeg taber altid de der. Yes, yes, man. Det er så fucking vigtigt. Sten, saks, papir. Hvis jeg vinder, så kan I, så skal I donere til velgørenhed 30-50 kroner. Men hvis I vinder, så får I den her. Sten, saks, papir. Af med dig, jo. Det er en katastrofe. Fryg med at være. Vi har mulighed for at få 30 kroner. Og så basically vores strategi lige nu. Vi laver et band. Vi laver et band. Ja. Kom, vi laver, afsted, vi laver band. Afsted. Hallo? Hallo? Backstreet Boys, vi er tilbage. Backstreet back. All right. For all the times that you rain on my parade. Hallo? Hallo? Bro, det virker ikke det her shit. Hallo? Hallo? Ej, det er fordi jeg har den fucking... Er jeg klar? For all the times that you rain on my parade. And all the clubs you get in using my... Planen er, nu går vi bare op til nogle random, og så siger vi, at de kan donere et valgfri beløb, og så gør Jon, hvad end de bærer med dem. Ja. Hey, I må selv bestemme, hvad jeg skal gøre lige nu. Hvad skal det? Hvad siger I? Jeg vil bare præcis. Okay, du skal gå op til en gammel dame og prøve at blæse hende op. Ja. Det skal du gøre. Hej. Du ser flot ud i dag, synes jeg. You look beautiful. Hej. Jeg vil bare sige, at du ser rigtig, rigtig flot ud i dag. Tak skal du have. Flot hår. Flot kjole. Ej, det var nok det. Ja, det var nok det. Er det vinde dig? Tak, tak. Fedt. Tak. Easy money. Okay, okay. Altså, man tror, det er 20 kroner i alt, ikke? Men det var 20 kroner hver. Og 60 kroner, vi lige fik der. Det var 60 kroner. Det er helt jævnt, hvor mange penge vi tjener lige nu. Vi er 100 på, at vi har tjent flere penge end Ralle og Hassan, så vi går over for noget mad nu. Du skal også have noget mad, mor. Bare noget mad. Køb noget mad. Stille og roligt. Ikke stress. Hallo, hvad så? Ja, hvordan går det med jer? Det går godt, vil jeg sige. Okay, hvor meget er jeg på? Altså, vi er godt deroppe af. Vi er også virkelig godt deroppe af, gamle. Vi har bare fået noget mad nu. I får noget mad nu? Fordi vi stikker på, at vi har vundet. Ja, vi har vundet røget. Jeg har et kvarter tilbage til at vinde over os, ikke? Ja, vi har et kvarter. De sætter sig ned og spiser nu, bro. Jamen, så, har de tabt stort, eller så har de vundet stort. Ellers er de bare ligeglade. Hvad kan vi gøre for jer, hvor vi tjener 10 kroner? 10 kroner? Hvad er det, en sang? En sang, ja. For all the times that you rain on my parade. And all the clocks you get and you say my name. Ja! Sker der? Vil I være med i en video? Ja. Okay. Hvad kan vi gøre for jer for at få 10 kroner? Send en video til min lillebror. Til en lillebror? Ja, okay. Lad os gøre det. Jo, Mikkel, jeg faldt lige over det her, og jeg synes bare, du er en kæmpe fornøjelse. Jeg har bare lyst til at kramme dig hele dagen. Yeah! Ja, hvad siger vi til? 10 kroner simpelthen. Tak for det, dreng. Selvfølgelig. Vi har tjent 100 her. Gutterne, det er alle gutterne. Vi ser alle dine videoer sammen. Gutterne? Ja. Og alle drengene? Okay. Ja. Får I penge for det? Ja. Hey gutterne, altså ikke dem, der laver YouTube, men fornøjelse, tak fordi I ser med. Jeg står her med jeres bror, hvad hedder du? Oliver. Oliver, skud til Oliver, fornøjelse dreng. The game's the game. Halløjsa. Hej. Hvad så? Skal du synge en lille sang for os? Nej, jeg kan. Skal du synge en lille sang? Nej. Nej. Hvem er din yndlings-YouTuber? I know, Nicky Topgaard eller sådan noget. Nicky Topgaard? Alexander Husum? Kender du ham? Ja. Ring til ham. Crazy. Ja, ja. Ja. Altså, jeg har ikke hans nummer. Vil du betale 10 kroner for at tage et billede med mig i den her andemaske? Nej, jeg må ikke have noget. Nå, fatter ikke. Helt ærligt, det er også nogle gange godt at give gratis. Fornøjelse. I synes slet ikke, den her andemaske kan noget, vel? Jo, jeg synes, den er fed. Ja, ikke? Jo. Jeg synes, hvor meget kan jeg købe den for? Hvor meget kan jeg købe den for? Ja. Må vi det? Hvad vil du have? 10 kroner? 10 kroner for andemasken. 10 kroner for andemasken. Ej, den er også lidt ikonisk, ikke? Nej, jeg sælger den ikke. Ej, hvor er det useriøst, det der. 20 Jeg har lige tjent 10 kroner for andemasken. Ja, 20 er godt. Hvad laver du? Stop med at tjene. Ej, hvor er det useriøst, det der. De løber rundt med fucking Joe sandwiches. I har 3. Ja, Moses skulle også have. Skal vi starte med at sige vores? Nej, I starter med at sige jeres. Vi fucked fucking meget op. Så vi har kun tjent 50 kroner. Vi har tjent 190.
Vi har tjent 265 kroner. Okay, kom nu! Come on now! Vi har lavet fucking band og spillet. Vi har spillet med guitar. Altså, vi har spillet med guitar og mikrofon. Jon har også været med guitar. Jeg har spillet guitar. Jeg har købt guitar. Sikkert sagt, at Pia så tabte. Det var simpelthen det, vi ender med at tabe mig og Hassan. En katastrofe. Ja, men altså, skriv ned i kommentaren, hvis du synes, det er grinerne. Hvis vi gør det igen, så laver vi nogle nye strategier. Men i hvert fald, tak fordi I så med.